Hej smukke. Klokken er 3 om morgenen, og jeg har fuldstændig glemt at lave videoen. Jeg fik pludselig travlt, men som lovet, så laver jeg den nu. Okay, så vidt jeg kunne huske, så havde mor nogle spørgsmål om, jeg skulle fortælle lidt mere vedrørende turen til Afrika, okay? Jeg starter lige med det. Det er ikke det, som er det vigtigste. Måske er det det vigtigste for dig eller for jer. Det er, at der er mulighed for en tur til Afrika. Men det er også kun en mulighed, smukke, okay? Det er, hvis jeg får indsamlet de penge, som jeg skal have indsamlet til min plade, så skulle det gerne være en tur til min datters klasse til at komme til Afrika. Det er jo derfor, jeg vil vide, hvor mange der er. Hvor mange I er, okay? Men det er så to forskellige ting. Altså det med turen og det at åbne bankkontoen er to forskellige ting. Okay? Det med turen er noget, som jeg skal betale ud fra en helt anden kampagne, som har at gøre med promovering af min plade, som hedder Rock and Roll Revisited. Okay? Og det er også grunden til, at jeg spurgte dig om dine klassekammeraters interesser. Det er fordi, der er nogen, som gerne vil tilrettelægge sådan forskellige aktiviteter til jer, hvis der skulle være en tur til Afrika. En skoletur. Det kunne være meget fint, så kan I gå lidt med mig, ikke også? Men så skulle det også være Sydafrika. Det er så til september. Oktober-agtigt. Okay, måske er det efterårsferie-agtigt. Det er i hvert fald ikke før sommerferie. Ja, nu har vi snakket om turen, okay, det er noget helt andet. Og så det der med at åbne en konto, det er fordi jeg synes, at I skal ligesom tage hånd om problemerne og det at hjælpe Afrika. Det vil så sige, at hvis I kan åbne en konto, dig og mor, biologilærer, eller nogen af dine klassekammeraters forældre, vi kan kalde det Aminatas klasse, eller din skoles klasses bankkonto, og hvor I kan indsamle penge, som I så overfører videre til unge, som jeg møder hen ad vejen, som i jeres alder, i de skoler, hvor jeg holder foredrag om vand, om forurening og det ene og det andet. Nogle gange så er det, at man mangler sådan små ting, det ene og det andet. Og det vil ikke sige, at jeg ikke kan give dem penge ud fra det, som jeg laver. Grunden til det er en slags øvelse, hvor jeg synes, I skal ligesom tage fat om det at finde løsninger til hinanden her på jorden. Okay, det er så børn til børn. Det er så jeres bankkonto til en bankkonto, som de åbner, og det skal ikke være lærerne eller nogen andre, som åbner den bankkonto. Det skal være de unge, som gør det, og så bestemmer om, hvordan de skal bruge de penge. Og så skal I snakke frem og tilbage om det, okay? Det synes jeg vil være en meget praktisk måde at ligesom få at opfylde det ønske, at det skulle være et globalt samfund. Globalt samfund for unge, ikke også? Og det er så den bedste måde, som jeg kan involvere dig i de ting, som jeg laver. Det er selvfølgelig mit største ønske, og det er også på grund af de her ting, at jeg er væk fra dig. Og de ting er vigtige nok til, at du kan involvere dine klassekammerater. Og det er også kun derfor, jeg er væk fra dig, en smuk pige. Men det snakker vi ikke mere om, vel? Okay. Men som sagt, det der med pladen, jeg vil gerne have nogle kendte medvirkende på. Igen, så er det for tidligt at sige, men vi skriver i hvert fald breve til forskellige, så vi hører fra. Og det vil medvirke med pladen, hvor en masse skal gå fra kæfterne. Jeg er træt. Smukke. 18.000 kilometer, 18.000 kilometer, 18.000 kilometer, 18.000 kilometer.
Det var så det. Okay? Snakkes ved i morgen. Nu skal jeg nok uploade den her og sende den til dig. Okay? Det skal dig.